Jeg vil fortælle kort om den radikale islamismes sociale baggrund. Og hvis man lige kort træk skulle redegøre for, hvad forskellen er på muslimer og islamister, så er det, at islamister de er meget mere troende. Man kan ligesom sige, at de lever deres liv gennem Koranen. Og det er blandt andet det, der gør, at de støtter op om terrororganisationerne. Og islamisterne, de prøver egentlig at leve det moderne liv, ligesom vi i Vesten gør. De går cowboybukser på caféer og har internetforbindelser og uddanner sig. Men det er egentlig bare landet, der ikke kan følge med til det. De mange unge, de bor i de unge, som så bor i de større byer, de har næsten alle sammen fået en kortere eller en længerevarende uddannelse. Men det er den økonomiske udvikling, der ikke har formået at følge med til befolkningseksplosionen. Og så til de, som er så heldige at få et job og ikke er arbejdsløse, så er de job, de får, det er nogle jobs med dårlig løn og dårlige vilkår. Og, ja. Ja, og jeg vil snakke lidt om Saud-familiens indflydelse på Saudi-Arabien. Altså den saudiske stat blev oprettet i 1932 af Saud-familiens overhoved, Abdul Aziz ibn Saud. Landet var som de fleste andre arabiske stater uden et demokrati. Abdul Aziz ibn Saud havde med militærmagt tvunget klaner og stammer ind i en fælles stat, og landet fik også navnet efter ham. Landets forfatning blev også skrevet under spørgebefolkningen. Han døde så i 1953, og siden har 5 af hans 47 overlevende sønner reageret. Staten har fuld kontrol over mange ting, f.eks. medierne. Der er ikke nogen politiske partier, og ytringsfriheden er meget begrænset. Og relativt små forbrydelser idømmes meget hårde straffe, som eksempelvis fængselsstraffe, pisk, amputationer eller offentlig henrettelse. Befolkningen, især den unge generation af islamister, var meget utilfredse med kongehuset og den tilknytning til USA. Den 7. november 1979 var 2 islamistiske studenter i spidsen for ca. 350 tilhængere. Sammen tog de kontrol over den store moské i Mekka. Først 10 dage senere fik kongehuset situationen under kontrol, hvor 127 saudiarabiske soldater, 25 gidsler og 117 besættere dræbt, og derefter blev 67 besættere henrettet. Det svækkede kongefamilien, at det så lang tid om at få situationen under kontrol. Denne utilfredshed med kongehuset, den har så fortsat her igennem 80'erne, og det var blandt andet også der, at Osama bin Laden han fandt sit åndelige ståsted. Færdig. Var det det?